Vi skal have et æble i kvart. Og jeg har lige skyllet æblet, inden vi går i gang. Bare så er det rent og pænt. Og den måde, jeg skærer det i kvart på, og skal naturligvis også fjerne et kernehus, der er ligesom sørge for, at det ligger stille her. Og så halverer jeg det. Og så ned og ligge på skærefladen. Så uller det ikke nogen steder. Og så kvarter jeg det her. Og kvarter det igen her. Sådan her. Så har vi et lille kernehus, og det er stilt og noget værk. Det vil vi gerne lige have væk, for det er sjældent, at det står i opskriften, man skal bruge det. Det står faktisk næsten altid, det skal fjernes. Og det gør jeg simpelthen ved at skære skråt ind her. Ups. Så er kernehuset væk der. Og så har jeg en stykke kvart æble her.